Hej Lise. Den her video kommer til at handle om ligevægtssystemer, og i den forbindelse vil jeg så snakke om fremstilling af ammoniak. Man fremstiller ammoniak ved brug af dinitrogen, dihydrogen i gasform og ammoniak også i gasform. Den her figur den viser så, hvordan ammoniakfremstillingen foregår, og vi kan se, at dinitrogen og dihydrogen reagerer sammen, og så får vi ammoniak, og noget af nitrogenen og hydrogenen, den går så videre her, hvor man så genbruger den, og derved opstår der så en ligevægt. I den her video vil jeg så komme til at svare på 5 forskellige spørgsmål. Og det første spørgsmål er: forklar ud fra Le Chatelier's princip, om udbyttet af ammoniak bliver størst ved højt eller lavt tryk. Le Chatelier's princip lyder således, at hvis der foretages et ydre indgreb i en kemisk ligevægt, så vil ligevægten forskydes i en sådan retning, at indgrebet så vil gå hen og søge modvirket. Det vil så sige, at ved et højt tryk, så går forskydningen i den retning, som resulterer i et fald af trykket, hvilket så betyder, at der er færrest molekyler. I modsætning til, hvis man har et lavt tryk, så går forskydningen i den retning, som resulterer i en stigning af trykket, hvilket så vil resultere i flest molekyler. Hvis vi ser på reaktionsskemaet af fremstilling af ammoniak, så kan vi se, at vi har en dinitrogenmolekyle sammen med 3 dihydrogenmolekyler, som i alt svarer til 4 molekyler på venstre side. Og på højre side, så har vi kun 2 ammoniakmolekyler. Det vil sige, at der er færrest molekyler over på højre side. Det betyder også, at udbyttet så bliver størst ved et højt tryk, i det at forskydningen går mod højre, og det betyder så også, at der bliver dannet færrest molekyler. Nummer 2 spørgsmål lyder: hvorfor er det kun ammoniak og ikke dinitrogen og dihydrogen, der kondenseres i kondensatoren? Hvis vi ser på de her kogepunktspunkter, så kan vi se, at ammoniaks kogepunkt er langt større end både dinitrogens og dihydrogens kogepunkt. Fordampningspunktet og kogepunktet er det samme, så det vil så sige, at hvis man sænker den her kondensatorgrad til minus 33, så vil ammoniak gå hen og blive til en væske i stedet for en gasform, nemlig fordi at kogepunktet er større, hvormed at dinitrogen og dihydrogen har bare sådan, vi forbliver gasser, nemlig. Det tredje spørgsmål er: opstil ligevægtsloven for reaktionen og anvend den til at forklare, hvilken virkning ammoniakkondenseringen har på udbyttet af ammoniak. Ligevægtsloven, den vil så se sådan her ud for reaktionsskemaet af fremstilling af ammoniak. Og i den forbindelse, så kan man jo snakke om udbyttet. Som vi nævnte tidligere, så var det, at noget af nitrogen og hydrogenen ligesom bliver genbrugt. Og i det, at den ligesom bliver genbrugt, efter man har fremstillet ammoniak, så medfører det, at udbyttet bliver større, fordi man ligesom bruger det igen og igen. Det fjerde spørgsmål lyder så således: forklar ved hjælp af Le Chatelier's princip, hvorfor forholdsvis lav temperatur giver det største udbytte af ammoniak. Vi ved jo, at når temperaturen er høj eller hæves, så sker der en forskydning i den endoterme reaktionsskema, det vil sige fra højre til venstre. Og i modsætning til det, så hvis temperaturen den sænkes, så sker der en forskydning i den eksoterme reaktionsretning, og det vil så sige fra venstre til højre. Her kan vi så se, at reaktionen den reagerer mod ammoniak, altså mod højre, så det vil sige, at vi har med en eksoterm retning, eller retningen er eksoterm, så derfor betyder det, at udbyttet er størst ved et lavere temperatur. Det femte spørgsmål er så: brug din forklaring til punkt 4 til at forklare, hvorfor det er vigtigt at bruge katalysator i forbindelse med ammoniakfremstilling. Man bruger stoffet, fordi at det hjælper med, at reaktionen bliver meget hurtigere. Det vil sige, at fremstillingen af ammoniak bliver meget hurtigere.
Som vi nævnte lige før, så genbruger man nitrogen og hydrogen, og hvis man ikke brugte det her stof, så vil man skulle bruge, så vil reaktionen gå igen og igen, og så vil fremstillingen af ammoniak eller udbyttet være mindre. Så det hjælper ligesom på, at man får et større udbytte, og at reaktionen så går meget hurtigere.